Ja, goddag mine damer og herrer. Mit navn er Sadek. Jeg sidder som formand for Integrationsrådet og har fået æren af at byde jer velkommen til vores mangfoldighedsdag 2013. Og Integrationsrådet har på mange måder glædet sig til denne dag. Integrationsrådet er et frivilligt råd her på Frederiksberg. Vi sidder 13 personer i Integrationsrådet, hvoraf de 9 af dem er valgte. Integrationsrådets arbejdsopgave er at rådgive Frederiksberg Kommune. Rådgive Frederiksberg Kommune i forhold til deres tanker og tiltag inden for integrationsområdet. Når det er sagt, så er jeg faktisk rigtig stolt på mange måder af at sidde i et råd med så mange dejlige, engagerede mennesker, som der også er forskellige, som også har meninger i forhold til, hvad integration går ud på. Når jeg siger stolt af det, så er det jo fordi, at vi som Integrationsråd er frivillige ude i det danske samfund. Det er sådan nogle som os, kaldt ildsjæle. De er virkelig ildsjæle, fordi udover at vi har en arbejdsopgave, det er vores funktion, så er det sådan, at Integrationsrådet rent faktisk har nogle mennesker, som der har noget overskud. Det vil sige, at Integrationsrådet udover at have fokus på deres arbejdsområde, også går ud og er værter for forskellige arrangementer. Derudover så holder Frederiksberg Kommune mange arrangementer, som Integrationsrådet også deltager i. Frederiksberg Kommune gør rigtig mange ting for deres borgere, også for mennesker, der kommer fra andre lande. Frederiksberg Kommune er også en reflekterende kommune. Det vil sige, at de også har fokus på det her med, at man kan udvikle sig. Vi kan altid blive bedre. Danmark, altså det vil sige også Frederiksberg Kommune, er underlagt en diskurs i det her samfund. En diskurs om normen, om det her med kassetænkning. Det er sådan meget klassisk og typisk, når man tænker staten, og man så kører det ned til kommuner. De er så firkantede, de tænker i kasser. Og her er det super morsomt, og det spændende det er, at når der så skal gøres noget, man skal udvikle sig, så nedsættes der et råd, hvor man tænker ud af boksen. Så her er det super spændende, at man skal få den her tanke, som der kommer ud af boksen, ned i den her kassetænkning, men alligevel skal de jo ud med den her kassetænkning. Det er sådan, at Frederiksberg Kommune faktisk har rigtig mange tiltag. Vi gør mange ting. Så er der jo altid meninger, og jeg kan viske jer alle sammen, verdens største statshemmelighed, at Frederiksberg Kommune er også godt klar over, at der kan gøres nogle andre ting, men det er jo noget med økonomi. Det er sådan, at vi har den her viden om, at vi skal tænke ud af boksen, men vi er i det her system, hvor der også er noget, der hedder økonomi. Så er det sådan, at vi så tænker, hvordan er det så, at vi som et integrationsråd kan være med til at manifestere, hvordan man kan tænke ud af boksen. Fordi Integrationsrådet har holdt den her dag 10 gange, og her bliver det forvirrende, fordi en af gangen, vi har holdt det 11 gange, så det er faktisk 11. gang, men en af gangene blev aflyst, så det er egentlig 10. gang, men sidste år fejrede vi et 10-års jubilæum. Så kan I følge med i det. Jeg kan ikke helt give ud af det. Men det er sådan, at Integrationsrådet egentlig godt kunne tænke sig at bakke op om Frederiksberg Kommune, og bakke op om de her gode tiltag, der bliver lavet, også omkring det her tænke ud af boksen. Fordi vi har holdt en integrationsdag. Det har vi kaldt den de 8 gange. Og sidste år, der besluttede vi os for at ændre navnet fra integrationsdag til mangfoldighedsdag. Og det har medfødt mange spørgsmål, og det har medfødt mange tanker, fordi en mangfoldighedsdag kan Integrationsrådet afholde en mangfoldighedsdag, men har de så fokus på deres arbejdsområde? Og det har de.
Jeg vil bare sige til jer, at det her det er blandt andet en måde at så prøve på at tydeliggøre, at vi tænker ud af boksen, og vi startede med det sidste år. Ved denne her dag er det sådan, at Integrationsrådet også internt får mange spørgsmål, og vi tænker og har forskellige meninger. Og det er sådan, at selvfølgelig er der forskellige overvejelser bag det her, at tydeliggøre og kalde en integrationsdag for en mangfoldighedsdag. Og jeg kan fortælle jer, vores første rent umiddelbart tanke er slet ikke så stor. Der ligger ikke de helt store, dybere, længere diskussioner. Det var bare noget at gøre med, at jeg hedder Sadik for eksempel. Jeg er 40 år. Jeg er født og opvokset i Danmark. Men samtidig så bliver jeg hele tiden mødt med den her, hvor du fra? Spiser du svinekød og alle de her klassiske ting, som vi kender. Og så tænker jeg lidt, at blive mødt med hele tiden at være et integrationsprojekt. Og det der er i det, det er jo ikke så rart at være et projekt, og vi tænker lidt, vi manifesterer vi det. Derudover, så er det jo medfødt mange spørgsmål. Men ved at vi kaldte vores dag i dag, som er en festdag, den har vi valgt at kalde mangfoldighedsdag, og effekten fra sidste år har været forskellige, og der har været nogle forskellige spørgsmål. Og nogle af dem har blandt andet været, om hvorvidt som et integrationsråd stadigvæk har fokus på integrationen på Frederiksberg. Det har vi. Effekten har også været en nysgerrighed og opbakning fra flere borgere. Og det er sådan, at forleden dag, det er altid noget med, når man skal komme med et eksempel, så er det sjovt nok lige sket her for forleden dag, og så tænker jeg, så jeg siger for 3 dage siden, men faktisk forleden dag, ja, jeg handler ind i Netto og Fakta og sådan, og så lige pludselig så bliver jeg stoppet af nogen, som jeg ikke kender, som der spurgte mig, om det ikke var mig, der hed Sadik, og var formand for Integrationsrådet. Jo. Og jeg er lidt ligesom det her med ens kasse. Det er lige mig noget ondt. De kiggede på mig, og så svarede de mig, hey, nu skal du høre her. Vi har blevet mærket i, at navnet Integrationsdag er skiftet til mangfoldighedsdag. Og jeg kiggede sådan lidt nervøst, fordi det har været et internt diskussion mellem os, og også mellem byrådet i Frederiksberg Kommune. Men de kiggede på mig, og nu vil jeg prøve på sådan lidt at citere dem deres udsagn, hvad de har oplevet ved det. Bare ved, altså noget med, at man gør noget ved et navn. De kiggede på mig, og så ville de egentlig bare sige til mig, at de glædede sig rigtig meget til i dag. Og de lovede at gøre mig opmærksom på, at de kom, og de var altså meget varme. Så det glæder jeg mig til. Men de glæder sig rigtig meget til at komme i dag. Og det gjorde de, fordi de ville virkelig gerne være med til at fejre mangfoldigheden. De oplevede sig ikke længere som et problem eller en udfordring på Frederiksberg. Men faktisk så havde de sådan, de var rigtig snart tværtimod. De var rigtig glade for at lige pludselig blive set på som en ressource og som en værdifuld familie på Frederiksberg. At se deres glade ansigter og den begejstring. Jeg stod jo lidt i min forsvarsposition, det kender vi nok ikke. Hvad er det, ved mig? Du er jo mørkt hår og brune øjne, skal jeg fortælle jer. Så sådan nogle kan godt være farlige. Og det var sådan, at se den glæde, de havde. Den fik min skulder ned, og så tænkte jeg, wow. Ja, det gjorde mig glad. Og jeg havde egentlig rigtig meget lyst til, at Integrationsrådet, som jeg skal sige til jer, har en stand hernede. Og de her 13 mennesker, der sidder, den her interne snak om det her navneændring, den gjorde jeg egentlig jo glad, fordi jeg ved uagtet hvad, så alle 13, der sidder i Integrationsrådet, har jo til formål at gøre folk glade og vil dem det bedste. Jeg blev rigtig glad for at se deres glæde. Og den her fortælling, de lige gav mig nede i Fakta, den gjorde, at jeg tænkte lidt på, at den vidner jo lidt om, at det her med vores formål ved denne dag, jo, når svaret, de kom med svaret, deres glæde nede i Fakta. For det er egentlig noget, der hedder, eller når man tænker sådan lidt over, så det handler jo om at være, altså at skabe et samfund, hvor der er plads til,
at hver enkelt borger bliver den bedste udgave af sig selv. Jeg kalder det sådan et Gajot-citat, men der kan faktisk være noget om det. Jeg tror godt, vi alle sammen ved, at vi kan være glade, vi kan være sure, og vi vil egentlig gerne være glade. Det er også okay at være sur, men man kan hurtigt blive en dårlig udgave af sig selv. Og så er det jo spændende, hvad årsagen er til, hvorfor man bliver sur. Men når det er sagt, med den fortælling nede i Fakta, fra Fatma og Mohammed, så vil jeg egentlig gerne byde jer alle sammen velkommen. Velkommen til Mangfoldighedsdag 2013 på Frederiksberg. Og ved programmet, som der er lagt, jamen der prøver vi jo på, egentlig helt simpelt, at praktisere mangfoldighed. Rigtig god dag til jer alle sammen.